Hej så alle sammen. Black Ops Zombie her. Og ham den seje. Ej. I dag skal vi spille lidt Black Ops Zombie. Så lad os begynde. Jeg skal lige have noget cola. Det er godt da. Og det er solo, som I kan se. Og nej, jeg er ikke god til zombie. Shit, det var jeg så ikke forberedt på det der. Dum. Køber skulle lige shot. Ej, jeg tror jeg køber det her. Undskyld, jeg ikke taler så meget, men det er fordi, jeg fokuserer meget på spillet. Headshot. Du er nu med dig, mand. Wow! Shit! Granat. Godt så. Løb. Købte jeg nogle krudt, eller hvad sker der? Ja. Umiddelbart. Max armor. Ej, det sker så bare ikke, det der. Når jeg lige har spændt min penge på noget nyt armor deroppe, og så kommer der kraftigt med max armor. Hvad fanden sker der for det? Ja. Jeg tror jeg lige vil købe ind i en dør her. Hvad fuck? Ja, hej. Nej. Nej. Hold kæft, hvor er det ringe, det der. Ja, så tager jeg lige nogle cola her.
Det kan ske. Prøv lige. Ej, jeg gider ikke. Jeg dør alligevel til igen. Jeg håber I nød den her video. Jeg håber vi ses en anden gang. Hej hej.